Ja, så her kan I se vores første version af vores kode, hvor at vi har sat den til, at den altid skal måle, og så skal den, nu vise det antal, eller den værdi, som, som analog pin 1 måler. Og den kan vi så se på vores mikrobit. Jeg sagde ikke, I skulle gå herind. Jeg sagde, du... Så vi tog en pH-sensor og forbandt den til vores mikrobit, hvor vi tog minus til 0 volt, plus til 3 volt og analog til P1, og så forbandt vi det til computeren. Så vi tog et stativ, som kunne holde den her pH-sensor, og så skyllede vi pH-sensoren med vand mellem hver måling. Vi havde taget 3 forskellige opløsninger, hvor med pH 9, 7 og 3, hvor vi så skulle måle det med vores mikrobit. Hvor mikrobitten så gav et output på mellem 0 og 1023. Ja, så nu plottede vi så de her værdier ind mod de pH-værdier, som vi vidste var i oplysningerne. Og så plottede vi dem så ind og lavede lineær regression over dem, hvor vi så efter fik en model for udviklingen og en REM-værdi. Vi ser, at REM-værdien siger, at det passer rimelig godt, og at den her model kan vi så bruge til at finde ud af, hvad pH-værdien er hurtigere, så vi faktisk får mikrobitten til allerede at måle pH'en. Det her gjorde vi ved at modificere vores kode lidt, så nu fik vi den til allerede inde i koden og beregne, før den gav os nummeret, så gav den så nummeret på, ikke på den der værdi mellem 0 og 1023, men faktisk en reel pH-værdi ved at bruge den her model, som vi har beregnet ved hjælp af de her datapunkter. Og så efter vi havde fundet ud af, at vi ligesom kunne få den til at beregne pH'en direkte, så gjorde vi så det, at vi fik den til først at måle værdien, altså pH-værdien, og så fik vi til at give en alarm eller en monoton lyd til at starte med, hvis den havde en pH på under 4. Og så fik vi den også til at lave sådan et lysshow, hvor den skiftede mellem en firkant og et kryds. Vi gjorde lidt det samme for syre, fra base. Så hvis den havde en pH på over 8, så igen var det også sådan et, gav en lysshow med et kryds og en firkant, men så gav den i stedet for en alarm, hvor den skiftede mellem 2 toner af lyd. Og hvis pH'en så var imellem, de her to ting, sådan omkring neutral, så gav den en smiley, fordi så var alting godt. Og det her skulle vi så bruge til senere at måle forurening i et vandløb. Så lavede vi et forsøg, hvor vi simulerede et vandløb, hvor vi 3 forskellige steder i det her vandløb satte pH-sensoren i og skulle måle pH'en i det her vand, og hvornår der kom forureningen nåede de forskellige steder hen i vandløbet. Hvor vi så tog tid og fandt ud af, hvor lang tid det gik, før vi nåede på 40, 80 og 120 cm. Og bagefter så prøvede vi præcis det samme forsøg, bare med noget fagligt væske, som gjorde det mere visuelt, så vi kunne se, hvor det her forurenede væske det var henne. Så vi har samlet de 3 gruppers information her, og så har vi lavet et diagram med tiden som funktion af distancen.